Altså helt konkret så handler det om, at politikerne på Christiansborg de prioriterer øh, folkeskolen. Det handler om økonomi, det handler om den kommende økonomiaftale. Så kræver det, at man på det kommunale niveau involverer lærerne langt højere grad i forhold til, hvordan skal folkeskolen skal se ud i vores kommune. Og sådan samfundsmæssigt <coughs> grundlæggende, så handler det om, at man skal have respekt for lærerne og for det mm. vigtige arbejde, de udfører. Mm. Øh, vi er også nødt til at få øh, talt om, hvor fantastisk det er at være lærer, mm. for det er et fantastisk arbejde. Det er så givende øh, menneskeligt og fagligt og socialt og på alle parametre, så er det et fantastisk arbejde. Jeg hedder Katrine Marie Gullager, og jeg har skrevet en roman, der hedder Begitte med TH, som handler om en kvinde, der mister sin mor. Øh, og øh, den her kvinde, Gitte med til H, hun er folkeskolelærer. Og det var rigtig vigtigt for mig at øh, skrive om en folkeskolelærer, fordi jeg synes, at folkeskolelærerne varetager noget af det allervigtigste arbejde her i vores samfund. Fordi det er jo folkeskolelærerne, der er med til at skabe fremtidens fællesskaber, kan man sige, mm. fordi det er klassefællesskabet, er jo det første fællesskab, man møder som barn. Mm. Men jeg vil gerne starte med at spørge dig, Katrine Fylking, formand for Københavns lærerforening og folkeskolelærer. Hvordan havde du det med at læse om Begitte med TH? Synes du, at det var et portræt af en folkeskolelærer, som du kunne genkende dig selv i? Det var det i allerhøjeste grad. Jeg kan virkelig genkende mig selv som lærer i Begitte, altså både i hendes lærerliv i skolen, men også det at være lærer faktisk uden for skolen. Og øhm, at være lærer, det er jo noget, som, som man er, også som menneske. Altså det er jo ikke noget, hvor man går på arbejde fra 8 til 16 og så tjekker ud. Det er noget, som flyder sammen. Øhm, og det kunne jeg genkende. Ja. Yeah. Der er jo nogle meget fine beskrivelser i bogen. Øh, som nogle af dem står jo en til en med de oplevelser, jeg selv har haft som lærer. Øh, og andet er nok noget, jeg. Øh, jeg, jeg, jeg kunne genkende det hele som et kort svar på dit spørgsmål. Det er jo dejligt at høre, fordi jeg jo selvfølgelig ikke selv er folkeskolelærer, og det er jo altid lidt spændende, om man får lavet et portræt, mm. som dem, der virkelig er folkeskolelærer, kan genkende sig selv i. Øh, men Birgitte med til, hun er jo også lidt i tvivl om, faktisk, om hun vil fortsætte som øh, folkeskolelærer, fordi hun synes, at vilkårene er blevet for mm. hårde. Øh, hun føler ikke, at hun kan komme ordentligt rundt om eleverne. Hun føler kun, at hun får lov at gøre sit arbejde nærmest halvt. Mm. Er det også noget, du kan genkende? Det er det. Øh, og det tror jeg, rigtig mange folkeskolelærer kan genkende. Altså den her følelse af ikke helt at slå til. Mm. Øh, og der er sket noget med folkeskolen, når vi ser tilbage. Vi har øh, fået skabt en øh, meget stram folkeskole. Og det kan man jo som lærer øh, mærke i sit arbejde hele tiden. Og det, som øh, Birgitte også beskriver i bogen, som betyder noget, det bliver enormt presset. Ja. Øh, og lærerne, de oplever en øh, afmagt øh, og er i et øh, krydspres, hvor de hele tiden kommer til at tage stilling til, om de faktisk kan stå inde for det at være lærer og for den faglighed, som de faktisk ønsker at udføre. Men nu siger du stram. Hvordan mener du stram? Altså er det ressourcerne, der er knappe? Er det fordi, at lærerne bliver for reguleret? Hvordan mener du, at, at det er blevet for... Der er flere ting i det, når jeg siger, at folkeskolen er blevet stram. Der, der er rigtig mange aspekter i det. Noget af det handler om den skole, man har skabt fra politisk side. Altså man har jo siden Pisa og for de her hvad er det efterhånden øh, 10 år siden at man ønskede at vi skulle være bedre end kineserne. Altså det var ligesom mm -hmm. det der var øh, et succeskriterie. Der kom en enorm øh, stram styring ud fra data for karakterer. Øh, alting ting kom til at handle om en øh, bundlinje, og vi blev meget øh, tvunget til at skulle fokusere på tal som lærer. Og når man er lærer, så er alt det relationelle som er så enormt vigtigt, det er på en eller anden måde det, det bliver tvunget til at blive til Og når man som lærer arbejder med tal, så vil du altid være en en reduktion af noget, et meget lille billede af noget. Og det kan jo være rigtig svært at leve med som lærer, at man bliver tvunget til at have det fokus. Så og faktisk ikke nærmest sætte det menneskelige til side, det er jo det, du siger. Ikke? Ja, ja. Det var et af de ord, jeg lærte, da jeg lavede research til Birgitte med til H. Relationsarbejdet med klassen. Ja. Og det er det, som du siger, så bliver til tilsidesat, fordi mm. man skal testes og måles. Mm. Er det den generelle strømning i samfundet, der, der gør det, eller er det folkeskolereformen, der har der har gjort det, eller hvad er det, der har, hvad kan man sige, øh, fjernet jer ja, fra det, som jo i hvert fald også, jeg synes er det vigtigste, nemlig det relationelle? Mm -hmm. Altså, jeg, jeg tror, det er nogle ydre påvirkninger af skolen. Det er nogle politiske ønsker, der går ind og skaber den folkeskole. Det er ikke noget, der kommer øh, fra klasseværelset eller fra lærerne. Men det er klart, når man lægger så stram en styring øh, ned over skolen, så gør det noget ved den måde, man er lærer, det gør noget ved den måde, man har undervisning, det gør noget for hele øh, folkeskolen som institution, øh, med de værdier, man er så vigtigt at passe på. Alt det demokratiske i skolen bliver jo enormt presset, når det, det handler om, det er øh, nogle nationale test, eller nogle karakterer, eller noget andet, den, øh, den dur. Og når jeg sagde før, at det var ligesom en del af det, så er det fordi noget andet er også lærernes arbejdsvilkår. Og det synes jeg egentlig også er meget tydeligt øh, i romanen, at der er nogle pressede arbejdsvilkår, øh, hun også beskriver. Hun øh, beskriver jo skoleleder Søren, som hele tiden sådan lidt på en eller anden måde er en skygge i baggrunden af hendes lærerarbejde. Mm. Det at være lærer, og så hele tiden være det ansigt ud af til at være den, der oplever, de her stramme arbejdsvilkår, det er enormt hårdt. Og jeg tror, hvis vi skal. Den her samfundsudvikling, der har været omkring fokusering på karakterer og målstyring osv., jeg synes, jeg politisk oplever et ønske om at ville løsne noget. Og det er jo meget velkomment og kærkomment og nødvendigt for folkeskolen, at man gerne vil det fra politisk side. Men det er ikke nok kun at ville løsne. Oppefra. Man er også nødt til at se på skolen og se på de arbejdsvilkår, der er for lærerne helt ud i klasselokalet. Mm. Og man kan jo også sige, altså hvis, øh, hvis man siger, at noget af det, som er meget vigtigt i vores folkeskole, nemlig den demokratiske oplevel, mm. øh, hvad hedder sådan noget, opdragelse og etableringen af et klassefællesskab, så er det jo også ironisk så at sige, at man skal skabe et fællesskab for en hel masse børn og føle øh, og alle de børn skal have lov at føle at de er en anerkendt del af et fællesskab, mens lærerne selv ikke får øh, følelsen af at være en anerkendt del af et fællesskab, hvis du forstår hvad jeg mener. Mm. Så for, så lærerne mangler måske en opbakning til det som er deres vigtigste opgave eller hvad. Ja, altså jeg tror, at lærerne mangler opbakning. Øh, generelt set i samfundet, så mangler der noget respekt øh, for lærernes vigtige opgave ind i folkeskolen. Det hænger også lidt sammen med, at der måske nogle gange mangler lidt respekt for folkeskolen. Øh, folkeskolen er der kun, fordi vi har så dygtige lærere, som også formår ligesom at agere i øh, nogle urimelige krav indimellem, og træffe nogle valg, som er de kloge valg for demokratiet, som også værner om værdien af folkeskolen. Øhm... Den her enorme målstyring, mm. er det med til at skabe den her trivselskrise, man snakker om, øh, at, at man er for fokuseret på, hvad børnene kan, og ikke på, hvem de er? Altså, de skal yde, men de skal ikke have lov at være børnene i fællesskabet. Ser du det som, øh, som sammenhængende? Ja, altså der har været et enormt fokus på det individuelle, altså på den enkelte elev. Øhm, og der tror jeg, at vi skal blive meget bedre til at træde ud af det rum og se på fællesskaber i folkeskolen. Vi er nødt til at værne mere om det demokratiske fællesskab øh, sådan grundlæggende, øh, når vi ligesom er i folkeskolen. Og det handler også om, at lærerne skal have et rum, hvor de øh, får plads til faktisk at være lærere, men også kan træffe de valg, som er nødvendige nu og her for klassefællesskabet. Det er jo lærerne, der står øh, og har det store ansvar for faktisk at værne om et klassefællesskab. Mm. Og der er, øh, må jeg nævne en episode på. Ja, <laughs> fordi der er den her episode, hvor øh, Begitte bliver bedt om at faktisk skrive en udtalelse på en elev. Og deres øh, skoleleder og lærers øh, dialog omkring det er, at vi har brug for et papir, hvor der står beskrevet, en enkelt elev øh, har ADHD. Mm. Det er, øh, der bliver det meget tydeligt for mig, at der er en skoleleder, som har brug for noget rygdækning af en art. Der skal ske noget. Måske kan det udløse nogle ressourcer til skolen. Det kan også være, der er nogle forældre, der har brug for, at der bliver gjort noget. Men alle, som er i skolen, ved godt, det er jo ikke det her, der er brug for. Mm. Der er jo brug for, at den elev kommer til at møde en lærer øh, med overskud og kan få støtte til at blive en del af klassefællesskabet og dermed også tage aktiv del i det demokrati, der er i folkeskolen. Mm. Nu siger du, at, øh, at man har været under politisk pres, og derfor ikke har haft øh, det rum til at være lærer, som, øh, som man har haft brug for. Er man også under pres fra forældre, som ikke i tilstrækkelig grad respekterer øh, lærergærningen? Altså, både og. Mm. Øh, der er meget forskel på forældre, faktisk. Øh, altså, min oplevelse både egne erfaringer, men også når jeg møder lærere på skolerne, det er, at der er nogle forældre, som er enormt opbakne til folkeskolen og til det, som folkeskolen er og ser fællesskaberne. Men der er også nogle forældre, som har et enormt entydigt syn på deres eget barn, som også opdrager til, at børn hele tiden skal stille spørgsmål og hele tiden skal være med til at sætte en dagsorden og måske også for rigtig svært ved øh, at acceptere, at der er nogle ting, som man ikke skal stille spørgsmål ved i et fællesskab. Der er nogle gange, jamen, så er man bare med. Så mm, må man øh, indordne sig. Så må man indordne sig, ja. ja. Ja, og jeg har selv som forældre i folkeskolen også haft en følelse af, at den måde, man opdrager børn på i dag, er sådan lidt lasisfære øh, opdragelse. Nogle gange så kommer børn også, øh, altså det er jo så min oplevelse, det er jo ikke noget, jeg har en generel øh, viden om, men så kommer børn øh, over i klassen med meget få forudsætninger for, hvordan man skal agere socialt. Øh, er det også et billede, du kan genkende, altså og jeg... Føler jo også selv, at, øh, at det har hænger sammen med, at man tilbringer så meget tid foran skærme, øh, som gør, at mange af de ting, som man skulle have tid til ligesom at lære og udvikle, det ryger bare ned i skærmen. Og så er der en hel masse ting, man ikke får udviklet, sådan man, når man kommer over i skolen, mangler nogle sociale færdigheder. Øh, det, det er sådan et indtryk, jeg har fået en gang imellem. Mm. Det ved jeg ikke, om det er noget, du også oplever. Mm. Det er jo noget, der bliver talt rigtig meget om. Ja. Altså, hvad betyder skærme og det skærmforbrug, der er hos eleverne, og hos os selv? Mm. Hvad betyder det egentlig for os? Mm. Hvad betyder det for vores læring? Hvad betyder det for undervisningen? Øhm, og der er jo ikke rigtig nogen forskere, der sådan entydigt sådan kan svare på, hvad det egentlig har betydning. Men jeg tror, at oplevelsen i folkeskolen er, at man er meget optaget af dybdelæring, Altså, øh, eleverne de skal kunne fordybe sig i det faglige, de skal kunne koncentrere sig. Og der oplever vi jo en tendens til, at det bliver sværere og sværere for eleverne at fordybe sig i ting. Så det er jo en opmærksomhed, der er. At hvilken betydning har skærmene for det? Mm. Øh, vi har sikkert alle sammen jagtet nogle øh, unge øh, side med telefonen og ligesom øh, scrolle igennem øh, ting og få tusind indtryk øh, i minutet, mm. øh, og det er klart, at det er en helt anden virkelighed end det var for bare 10 år siden. Mm. Og hvad betyder det egentlig for os? Ja. Øh, og jeg tror lærerne, de, de kæmper jo en kamp på skolerne med de her skærme. Ja. Nogle skoler, de har øh, taget et valg, at de er fuldstændig mobilfri, mm. skærmfri. Andre skoler har ikke. Noget af det vi også er udfordret på, det er jo simpelthen øh, fysiske bøger i skolerne. Mm. Vi får stillet læringsportaler Digitale læringsportaler til rådighed mm. Og så er der en forventning om At vi faktisk kan undervise ud for det mm. Og det er jo i min optik En meget øh, fattig skole Hvor det er sådan mm. Altså vi har brug for bøger Vi har yes. brug for fordybelse Vi har brug for ikke at blive forstyrret hele tiden mm. Og det gør eleverne på, øh, på læringsplatforme mm. Der er også øh, Altså læringsplatformene Er jo også meget ens mm. Om du har dansk, matematik, geografi, så er det den samme læringsplatform, mm. du lukker ind i. Det er det samme layout, øh, hvor tidligere, der var jo større forskel. Mm. Øh, der var der jo virkelig en værdi, at når man kom som dansklærer, så havde man jo bøgerne med, øh, og skulle dele ud, og der var noget særligt i den der, nu får du en bog med hjem, som du skal læse, øh, og jeg vil rigtig gerne give dig den her bog. Mm. Øh, og det er noget, jeg har tænkt meget over, at der har folkeskolen udviklet sig meget de sidste 10 år. Jeg håber, det er ved at vende. Jeg synes, der er et fokus på det i medierne, og generelt en interesse for, for bøger i skolen. Mm. Og det håber jeg, kommer til at vinde. Ja. I forbindelse med min research her, talte jeg også med øh, forskellige øh, lærere, og nogle af dem anonymt, og der var en af dem, der sagde til mig, at hvis hun kiggede ud over sin egen skole, så ville hun mene, at cirka halvdelen var velfungerende klasser. Og det er jo ret let, øh, og egentlig ret chokerende. Uh. Øh, hvor mange børn tror du, man taber på gulvet? Altså fordi der er jo nogle... Altså en ting er, at vi som voksne kan stå og se, at, øh, at det er de forkerte værdier, der er de fremherskende, men hvor mange børn betaler prisen for det her? Hvor mange, og det kan du selvfølgelig ikke sætte et tal på, men, men hvor mange børn taber man egentlig på gulvet af det her? For der er jo nogen, der ikke bliver mødt. Der er jo nogen, der ikke får den lærer, de har brug for. Der er jo nogen, der ikke føler, at de bliver inviteret ind i fællesskabet. Enten fordi de har nogle vanskeligheder, eller eller fordi de bare ikke kan finde ud af det. Altså, så hvor mange taber man egentlig på gulvet? Kan vi, kan vi stadig trygt sende vores børn i folkeskolen? Det kan du heller ikke svare på, men alligevel spørger jeg. Mm. Det er rigtig svært at sætte et tal på. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi oplever et stigende antal børn, der mistrives. Øh, vi har jo længe talt om børn med tunge diagnoser, også som ADHD, som er nævnt her i romanen. Øh, men der er også sådan en mellemgruppe, som begynder at vise nogle tegn på mistrivsel på en anden måde, end vi har set tidligere. Øh, og der er jo brug for en tidlig indsats. Altså, der er brug for, at lærerne har tid og overskud til lige at tage den ekstra øh, samtale med en elev, for lige at komme på rette spor igen. Øh, min erfaring som lærer, det er, at de elever, som... Altså, jeg har haft nogle helt bestemte måder i en meget travl hverdag, hvor f.eks. når jeg kom ind i min klasse, så var det vigtigt for mig, at jeg fik gå en kontakt med alle elever. Øh, det var sådan en grund... Øh princip, jeg havde som lærer. Jeg havde også nogle andre ting, som det var sådan vigtigt for mig. Det var den aftale kontrakt, jeg havde med mine elever, for sådan at, være opmærksom på deres trivsel. Men de samtaler, jeg er bekymret for, at der ikke er plads til længere i folkeskolen. Altså nu er det de elever, som er helt ude ved kanten af og lige ved at ryge ud over, som man har samtaler med psykologer og med PPR, og skal skrive udtalelser og lave ekstra indsatser, og lærerne ryger hun ned i de huller, øh, hvor det kræver noget meget, meget særligt. Og de børn skal selvfølgelig have den særlige indsats. Øh, men der er et system, som lige nu ikke er gearet til at tage hånd om alle elever. Øh, og det, det skal vi have vendt. Mm -hmm. Fordi jeg kan være bekymret for om 10, 15, 20 år, hvad er det for nogle generationer, der kommer ud af folkeskolen? Hvad, hvordan betragter de fællesskabet? Hvordan har de haft en oplevelse af at være en del af demokratiet? Øh, der har lærerne jo så vigtig en samfundsmæssig opgave. Ja, men hvis man kigger sådan helt oppe øh, på det oppefra, føler du så, at vi er ved at ødelægge folkeskolen? Fordi det her øh, tendenser, vi taler om, det er jo ikke noget, man... Øh det er jo ikke noget, der sker sådan overnight, men det er jo heller ikke noget, man retter op på overnight. Det er jo, det er jo noget, der vil øh, tage lang tid. Altså for lige at svare på det første. Altså jeg, jeg synes, det er vigtigt, at man sender sine børn i folkeskolen. Det synes jeg er vigtigt. Fordi øh, folkeskolen er så grundlæggende en del af vores samfund. Øh, og det synes jeg, at vi alle sammen faktisk har et ansvar for øh, at passe på og værne om. Jeg vil også sige, at jeg selvfølgelig har jeg respekt for, at man vælger et andet skoletilbud. Og jeg synes også, det er vigtigt, at der er mulighed for i Danmark at vælge et andet skoletilbud, hvis man er af en eller anden årsag øh, gerne vil det. Men jeg synes, folkeskolen det skal være øh, første valg. Øh, men det er klart, at vi står lige nu et sted, øh, hvor der skal ske noget øh, med den stigende øh, tendens og grad af mistrivsel som vi jo kan registrere alle steder i vores samfund, så er vi nødt til at sætte tidligere ind. Og det vil sige tidlige investeringer, tidlige indsatser, give lærerne mulighed for at lykkes i deres arbejde i folkeskolen. Der I skal, mere frihed måske også. Ja, altså der skal ske nogle grundlæggende ændringer. Lærernes faglighed skal langt mere i spil på skolerne. Lærerne, de står og dem, der oplever hver eneste dag på første række, hvad det er, der foregår. Vi skal lytte meget mere til lærerne. De skal være med, når politikerne de skal træffe beslutninger for folkeskolen fremover, og man er nødt til at prioritere det. Ellers så er det en nedadgående spiral, og der kan være meget bekymret for de kommende generationer, hvor de ender henne. Var det derfor, du gik ind i det faglige arbejde i Københavns Lærerforening, fordi du Simpelthen synes, at situationen var for uholdbar, eller hvad? Helt sikkert. Ja. Altså, jeg tror, der er mange grunde til, at nogen vælger at gå videre i det fagpolitiske arbejde. Men for mig så var det helt sikkert, fordi jeg blev enormt presset på min lærerfaglighed. Jeg ønskede at gøre en forskel. Mm. Øh, det var også et dilemma, fordi jeg har været enormt glad for at være lærer og mm. undervise. Øh, men nu laver jeg det her arbejde og gør en forskel for alle de lærere, der er i den københavnske folkeskole og også... I hele landet. Så det, der mangler, er flere ressourcer, større respekt for, for lærerne, og hvad, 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 hvad helt konkret kunne du forestille dig, der skulle ske, hvis vi skulle gøre noget godt for folkeskolen lige nu? Altså helt konkret, så handler det om, at politikerne på Christiansborg, de prioriterer folkeskolen. Det handler om økonomi, det handler om den kommende økonomiaftale så kræver det, at man på det kommunale niveau involverer lærerne langt højere grad i forhold til, hvordan skal folkeskolen se ud i vores kommune. Og sådan samfundsmæssigt <coughs> grundlæggende, så handler det om, at man skal have respekt for lærerne og for mm. det vigtige arbejde, de udfører. Mm. Æ, vi er også nødt til at få øh, talt om, hvor fantastisk det er at være lærer. Mm. For det er et fantastisk arbejde. Det er så givende, øh, menneskeligt og fagligt og socialt og på alle parametre, så er det et fantastisk arbejde. Og jeg synes jo også, det du siger med, at det er så vigtigt at få det menneskelige og det relationelle mm. mere i fokus, frem for en eller anden test. Jeg har jo også børn i folkeskolen, og så kommer de hjem med en ny test. Det, og det er jo der er også udmærket, øh, men det vigtigste måtte jo skulle jo gerne være i det menneskelige. Øh, at det menneskelige kom lidt mere i fokus. Mm. Øh, så øh, Ja, jeg har fået noget at tænke over. Jeg er glad for selvfølgelig, at du kan genkende dig selv i min fiktive folkeskolelærer, og jeg har også været glad for at se, at der er så mange folkeskolelærer, der, der engagerer sig i bogen og, mm. og har en mening. Og jeg håber virkelig af hele mit hjerte, at, at folkeskolen får lidt mere credit, altså end den får lige nu, og også nogle, nogle bedre betingelser. Og jeg vil også godt lige til sidst sige tak fordi du kom og tak fordi du kunne nuancere tingene. Lidt øh, øh, også for mig, fordi det er jo nemt at have nogle skråsikre holdninger til, mm. til folkeskolen, øh, når man ikke står inde i den og kan se, hvor, hvor kompliceret og rigtigt det egentlig er. Mm. Så vil jeg også sige tak for en rigtig god læseoplevelse, og tak fordi jeg måtte være med i dag. Det var så lidt. Mm.